Hej, her fra Hyggeværkstedet. Jeg har som noget nyt lavet et lille bord til min søjlebordmaskine. Ikke det bedste, men det er der. Så ja, hvad har jeg mere lavet? Ja, så har jeg været i gang med at 3D-printe. Jeg har købt mig en 3D-printer. Det er ved at printe lige nu. Det er en telefonstander, som man kan have sin telefon stående. Og så har jeg printet en holder til mine Makita-batterier. Det er nu sjovt nok at prøve. Og så kan man bare sætte batteriet i, og så er den låst. Så det var det fra mig af. Så hygge fra Hyggeværkstedet.